der sker? Ej, okay, så beder man om forsløg som topping, og så får man bare sådan en ordentlig knold. Jeg troede, det ville være sådan noget finhakket noget. Ja, okay, fair nok. Er det ikke meget bedre, at den står den anden vej? Jeg er så skør nogle gange. Okay venner, i dag er det torsdag den 17. september klokken lidt over 1, og jeg sidder lige nu i en krøllet t-shirt og meget fedtet hår i min nye lejlighed. Yay, velkommen til! Og velkommen til den her vlog, som er betalt og sponsoreret af mine søde venner fra BookBeat, men det snakker vi om senere, fordi lige nu der skal jeg altså lige have styr på det her. Prøv at se det tårn, jeg har bygget. I eftermiddag der kommer Nico og Helena og hjælper mig lidt og hygger lidt. Og bare sådan er her-agtigt. Så lige nu vil jeg egentlig bare nå at gøre så meget, jeg overhovedet kan, og egentlig ikke sidde her og snakke særlig meget. Jeg tager lige her stativet her, så kan I lige få et lille overblik over, hvad der foregår. Kan vi få noget lys? Tak! Thank you. Det er jo en etværelseslejlighed, så der er ikke super meget at vise, men så kan I i hvert fald bare lige se situationen. Stue, køkken, kontor, badeværelse og soveværelse. Tada! Det var det. Men jeg tænker, at vi kan få noget virkelig sjovt content ud af det her, fordi jeg vil prøve at gøre mit bedste på at indrette så minimalistisk og organiseret og bæredygtigt som overhovedet muligt i den her lejlighed, og så håber jeg, at I kan få noget inspiration, hvis I selv bor småt, eller bare bor på et værelse eller et eller andet. Men jeg er optimistisk, og jeg tror, det bliver skidehyggeligt. Og der er helt sikkert også nogle fordele ved at bo småt. Man kan jo for eksempel have en iPhone-oplader, der er langt nok, så man kan bruge over det hele, uden at fjerne den fra stikkontakten, men bare lade den sidde det samme sted. Jeg har ikke så mange ting, som jeg har haft, men jeg ejer mere, end jeg har lyst til at eje. Så jeg skal virkelig de næste par dage have sorteret ud og solgt og gjort ved, og virkelig kun have ting, jeg holder af, både fordi der ikke er plads til andet, men også fordi jeg ved med mig selv, at når jeg ikke har særlig mange ting, så er det som om, at jeg har mere plads til at tage andre ting ind og værdsætte andre ting udefra, fordi at der ikke er så rodet, og der ikke er så meget at holde styr på. I øvrigt så føler jeg, at min øjenbryn er virkelig flot i dag. Men ja, som I kan se, har jeg bygget et tårn af IKEA-poser. Der er bare nogle puder i. Jeg har også virkelig mange puder faktisk. Her står der nogle flere flyttekasser og mit surfboard. Og så har jeg en lounge-stol. Jeg ved ikke, der var jeg lidt for optimistisk, hvis jeg troede, jeg kunne få plads til den. Så ja, der er rigtig mange ting, og det er sådan lidt svært lige at komme rundt og sådan. Nu skal vi i gang, og jeg er glad, og jeg glæder mig, og jeg håber, at du har en god dag, og at du også glæder dig. Yay! Ej, hvor dufter det godt, hva'? Nico, hun har købt blanke med herhjem, og det er virkelig dejligt. Vi har købt 3 pizzaer, vi kan ikke helt spise det hele, men så er der rester til mig i morgen. Nu sidder vi bare her og hygger. Der er sket ret meget i lejligheden faktisk, men jeg tænker, at jeg viser det i morgen, fordi der blokker jeg videre, for jeg er helt overdrevet smadret, og jeg forstår ikke engang, at jeg sådan filmer lige nu, fordi jeg er meget ude af mig selv, og jeg skal faktisk bare have noget mad. Klokken den er lige nu lidt over 9. Her på 5 minutter, der er nødt til at gå. Jeg skal hjem til Maja på Frederiksberg, hvor vi skal arbejde på vores mega spændende og hemmelige projekt. Jeg kan meget, meget snart fortælle jer meget mere om det, og jeg glæder mig så meget, og det ved I også godt. Men jeg skal arbejde med hende indtil 15-16 stykker, tror jeg, og så tror jeg lige, at jeg går hjem og lægger en plan over, hvad der sådan skal ske. Jeg ved, at jeg skal i IKEA, men jeg kan ikke rigtig finde ud af, om det bliver i dag eller i morgen. Så nu vil jeg smutte der hjem, og så ses vi senere. Jeg tror også nok lige, jeg kan klare den her brugsanvisning. Der siger, rul ud. Færdig. Ej, nej. Laura, seriøst. Så står jeg og prøver at få de her sorte dutter af, som er sådan nogle håndtag, fordi den her madras er bare tung. Så står jeg sådan og maser dem sådan opad, og så finder jeg ud af, at der er velcro. Så man bare kunne gøre sådan. Det var da smart ting af IKEA, hva'? Ej, hvor det spændende, den vokser allerede. Åh nej, er det den forkerte vej? Ja, det er. Jeg prøver lige at mærke energien i rummet nu. Er det ikke meget bedre, at den står den anden vej?
er det altså blevet søndag, og jeg kan godt forstå, at I er lidt forvirret over sammensætningen af den her vlog, fordi det er også lidt selv og bare sådan på mit liv generelt. Klokken er lige nu 9:15. Ej, det er ikke rigtigt. Og jeg skal til at spise aftensmad. Hvor har jeg lagt mine dækservietter? Var der ikke noget soja med? Så var det godt, hun bestilte sushi i går og havde noget til overs. Det der sker, så beder man om forårsløg som topping, og så får man bare sådan en ordentlig knold. Jeg troede, det ville være sådan noget fint. Ja, okay, fair nok. Bibob, lad os lige tage det for en ende af. Lørdag, der vågner jeg og har det sådan helt nøjeren i min krop, og det er helt sikkert min krop, der beder mig om at chill the fuck out og slappe af. Og det skal man selvfølgelig tage hensyn til, at det var også det, jeg gjorde, og det var også derfor, jeg ikke fik vlogget mere. Og det er et, fordi jeg er i gang med at flytte, og det er altså også bare sådan hårdt mentalt. To, jeg har bare ikke fået sovet særlig meget de sidste par dage, og det skal man altså huske, fordi søvn er mega vigtigt, okay? 3. Jeg skulle have taget nogle billeder til det projekt Maja. Mit hoved. Jeg skulle have skudt nogle billeder i Portugal til det projekt Maja og jeg lancerer i oktober. Og det kunne faktisk ikke lade sig gøre til at starte med, men så fik jeg rykket en masse ting og fik styr på det, der gjorde, at jeg rent faktisk prioriterede den oplevelse og prioriterede at gøre det. Både fordi jeg selvfølgelig skulle arbejde, men lige så meget for lige at komme væk et øjeblik og tænke på mig selv for en gang skyld, fordi de sidste par måneder, der har jeg godt nok brugt meget energi på andre og gjort alt for meget for andre, og det skal man også lade være med. Man skal lige tænke på sig selv først, og det har jeg fattet og lært på den hårde måde nu. Og så torsdag aften eller sådan noget, så siger de bare, der er ingen, der tager til Portugal nu. Smittetallet er for højt. Jeg håber virkelig ikke, I misforstår mig, fordi det er ikke fordi, jeg sidder her og så kunne jeg bare ikke komme afsted, og det er bare så sødt for mig på grund af corona, fordi selvfølgelig skal jeg ikke afsted, når udenrigsministeriet anbefaler, at jeg ikke gør det. Jeg blev bare ked af det, fordi jeg synes, det var lidt ærgerligt, og fordi at jeg nu står med et kæmpe dilemma, for jeg skulle have lavet en masse arbejde i Portugal, som jeg lige pludselig ikke kan gøre i Portugal, og derfor så skal jeg finde en ny plan, en ny fotograf, nye dage til det herhjemme. Jeg skulle lige sådan, okay, hvad fuck gør jeg nu-agtigt? Og det har jeg fundet ud af, så alt er godt. Jeg er også bare så mega glad for, at det projekt Maja og jeg laver, har givet mig nogle, hvad kan man kalde det, redskaber eller nogle værktøjer til, hvordan jeg sådan takler den her slags ting. Og det er jeg bare mega stolt af og mega glad for. Så jeg vil hellere tage mine pauser og sige det, som det er til jer bagefter, fordi hey, vi er alle sammen mennesker, og man har fandme lov til at være træt af ting, når det er, at der sker meget på en gang. Mm. Og i dag fik jeg også prioriteret mig selv, for jeg har været ude og købe en masse ting. Det skal jeg nok vise jer her om lidt, fordi nu har jeg overskud igen. Men jeg gad bare ikke at tage vloggenkameraet med, for jeg vidste, det ville stresse mig for meget. Og jeg ville egentlig gerne lige sådan have det overstået så hurtigt jeg kunne, så jeg kunne nå op at træne. Så jeg har lige været ud og træne i mit nye fitnesscenter på Østerbro. Og jeg er mega glad, for det var seriøst, hvad jeg havde brug for. Det der med lige sådan at slå hjernen fra og få pulsen op og sådan noget. Så jeg sidder bare med en dejlig følelse lige nu, fordi jeg har klaret meget. Det ligner det ikke, men det har jeg. Okay, jeg tænkte, at vi lige kunne kigge på de ting, jeg havde købt i dag. Og jeg er endelig begyndt at købe ting til mit køkken, fordi at, hvis du følger med, så ved du, at jeg ikke har kunnet lave mad i 100 år i Ørestad, fordi jeg simpelthen ikke havde noget. Vi har jo delt vores ting op og bla bla bla. Og nu har jeg købt noget. Og det første, det er en pande, og jeg synes, den er mega flot. Ved I, hvad jeg mener, når jeg siger, at den er sådan et radiobil indeni? Altså, du ved, sådan radiobilerne i Tivoli og på Bakken, de sådan glimter på sådan en lækker metallisk måde. Og det gør de her også. Og det kan jeg godt lide. Og så har jeg kunnet hjælpe med at også købt en stor gryde, som passer til alle de andre. Så har jeg købt noget sejlgarn, og det virker måske lidt random. Det er ikke noget, jeg sådan, selv skal bruge, men der kommer en forklaring. Den her har jeg nemlig købt for noget tid siden, og der lavede jeg mit eget planteophæng. Det har I måske set på Instagram. Jeg fik sindssygt mange spørgsmål på, hvor jeg havde købt det her planteophæng henne, og jeg havde selv lavet det. Og nu har jeg købt noget mere, fordi at jeg fra næste uge af, det vil sige den uge, hvor I ser den her video, der kører jeg en indsamling sammen med støtbrysterne. Og jeg vil synes, det var så sejt, hvis I for det første havde lyst til at donere nogle penge. Bare en krone. Alt kan bruges. Men for også at gøre det lidt sjovere, og for ligesom at sælge et form for produkt til ære for velgørenhed, så vil jeg lave en masse planteophæng og sætte til salg. Primært over Instagram, tænker jeg. Så har jeg købt det her, som er fra Meraki. Og det er, hvad fanden hedder det? Den hedder en exfoliating bath mitt. Det er sådan en svamp, det kan I godt se, ikke? Så kan man tage hånden her. Så putter man vand på, og så kan man altså bruge den til at vaske sin krop. Og så dufter den bare virkelig lækkert, så jeg kunne forestille mig, at der altid bare duftede godt ud på mit badeværelse, hvis jeg kunne, hænger den her op. Man kunne få nogle forskellige, blandt andet med rosmarin også. Den her er med papaya. Kan virkelig anbefales. Og jeg er sgu nok bare en lille spagmus. Og vil prøve i hvert fald på at gøre mit arbejdeværelse så hygge spagagtigt, som jeg overhovedet kan. Noget andet til mit lille kursfag, det er nogle økalyptus, som jeg har købt. Fordi jeg så et sted på nettet, at hvis man hang økalyptus op i sine bruser,
altså på væggen, så vil det varme vand og eukalyptusen sammen danne noget damp, og så kunne det blive rigtig lækkert, og så duftede det helt vildt meget af eukalyptus. Men i mit hoved, der tænker jeg, giver det ikke bedst mening, hvis det er friske eukalyptus, men på billedet så de tørre ud, så nu prøver vi med de tørre, og hvis jeg tænker, at det giver jo absolut ingen effekt, så må jeg købe nogle friske. Men jeg tror også, det kommer til at se ret cute ud. Åh, jeg er så skør nogle gange. Så har jeg købt en knærække. Er den ikke flot? Den er lavet af bambus, som I nok kan se. Og jeg tænker, den passer godt ind til alt andet, jeg ejer. Og det sidste, jeg har købt, er de her tre små, hyggelige håndklæder, som ikke er særlig store, fordi jeg lige sagt, de er små, ikke? De ser sådan her ud, det er økologisk bomuld, og grunden til, at jeg godt kunne tænke mig dem, er fordi, at jeg har en plan om, at jeg skal blive bedre til self-care, sådan rent fysisk med mit ansigt, og tage nogle varme bade om aftenen, inden jeg går i seng, en ansigtsmaske på, alt det der. Fordi jeg tror, det gør noget godt for alle, og det skal jeg lige sådan have prioriteret ind i min hverdag. Så nu har jeg købt de her, så jeg kan sådan vaske. Kan I høre, hvad jeg siger? Og jeg får lidt spat, hvis jeg skal bruge mine fingre og sådan vand over det hele-agtigt. Så hvis man bare lige putter varmt vand på det her, så går det bare totalt smooth. Og så har man lyst til at gøre det igen, fordi det ikke sviner særlig meget. De skal bare ligge og se godt ud på den der reol og sige sådan, hey Laura, husk os-agtig self-care, you know? Jeg er lidt overtræt. Bare lige. Så ja, det var lige et lille haul, og nu skal vi i gang, så jeg kan komme i seng og vågne op til et lækkert badeværelse i morgen. Jeg har brugt alt for lang tid på det her, og jeg har samlet den ene forkert, har jeg fundet ud af, fordi jeg samlede den anden korrekt. Det kan man ikke se, men det er noget med, at det er også lige meget. Så det vi gør nu, det er bare at stille dem cirka, hvor de skal stå, selvom den ikke kan komme helt ind til væggen. Ej, hvor er det irriterende. Og når I så ser flytteblok nummer 2, så har jeg fikset det her problem, fordi klokken er simpelthen for mange til det her lige nu. Det magter jeg ikke. Nu gør vi det altså hyggeligt, selvom der lige er en lille fejl. Da-da-da-da-da. Nej, se lige et flot badeværelse, jeg er ved at skabe herude. Inden jeg gik i seng i går, der fik jeg lige sat de her ting på hylderne. Og hvis vi lige tager det fra en ende af, så har jeg de her to krukker, jeg simpelthen ikke kan huske, hvor jeg har fra. Men dem har jeg haft i lang tid. Men her, der har jeg mine rundeller. De her er fra det danske firma, der hedder Purosophy. Det er økologisk bomuld, og jeg bruger dem til at vaske mit ansigt med. Og så har jeg elastikker og scrunchies i denne. Det her er min primære toilettaske. Det her er min makeup ligger, og de sådan cremer, jeg bruger-agtigt. Og i den her, der er der sådan lidt mere som noget hårprodukter og ting, jeg ikke bruger hver dag, men som er rigtig godt at have. Og herinde bagved har jeg et lille lager af Maria Nila. Jeg elsker den serie, der hedder Heal. Den er virkelig god, hvis du har sådan en complicated hovedbund. Den fokuserer overhovedet ikke. Og soft, den er god, hvis man gerne vil have blødt hår. Det er skide godt, det her. Herovre på den anden side har jeg mine yndlings glaciærprodukter, som jeg bruger sådan basically hver dag, så det er dejligt, at de står fremme her. Wow, wow, wow. Og så har jeg denne her, som faktisk er min yndlingsparfume. Den er også for glaciær. Jeg får tit sådan spørgsmål på, hvad jeg bruger faktisk, og jeg bruger den. Og så bruger jeg også den her, som er fra Cedric & Voltaire. Den står hernede og hygger sig med en Aesop Room Spray ting, der dufter virkelig, virkelig godt. Og så har jeg lagt de der spa-håndklæder her. Jeg synes, det ser mega hyggeligt ud. Hernede på den sidste hylde, der har jeg mit krøllejern, som jeg godt kan lide at bruge en gang imellem. Og så har jeg lige taget den her kurv, som er fra Rag Body, og fyldt op med ansigtsmasker. Jeg har også lidt sheet mask, blandt andet fra Julia Sofia, og nogle øjenmasker fra Sephora. Det var egentlig nogle, jeg havde købt til min Portugal-tur, fordi jeg får afsindig tør hud, når jeg flyver, og det er altid lækkert lige at være lidt fugtdyrende øjnene, inden man sådan skal have skudt nogle billeder-agtige. Jeg har desværre ikke fundet mig et bruseforhæng endnu, men det skal selvfølgelig hænge her. Og de her, de skal heller ikke hænge her på en bøjle, det er bare lige midlertidigt. Og nu til noget rigtig, rigtig flot, hvis du spørger mig. Jeg har samlet og hængt den her op. Ja, man skulle bare klikke to dele sammen, så det er det, jeg kalder samlet. Men den er fra IKEA, den her haløjsa, og den her, den skal faktisk hænge hernede, fordi det kan den. Så har jeg to store shampoo og balsam fra Gunbrit. Selve emballagen er lavet genbrugsplast. Der er ikke noget parfume i dem her, og så består det af 95 naturlige ingredienser. Og så op over, der har jeg Maria Nila, som jeg bare altid sværger til. En balsam og en shampoo i deres nye. Selve emballagen på de her, de består af 100% plastik fra havet, så det er mega fedt. De er stadig 100% vegan certified, der er ikke noget silikon i, og alt det andet, vi elsker Maria Nila for. Her i siden, der har jeg hængt de her eukalyptusblade op, og jeg har igen ikke testet det endnu, så det glæder mig til at gøre senere, når jeg har været på træne og skal have et dejligt bad. Og jeg tænker faktisk med tiden, hvis det fungerer, så vil jeg hænge en krog op her,
Og så binder jeg dem op her, så de sådan hænger på væggen, fordi det her det er sådan lidt rodet. Så har jeg mine flotte veganske skraber her, som er for Estrid og er et svensk brand. De er rigtig gode, og jeg synes bare, det er smart, at man kan sådan hænge det op på væggen, fordi så slipper man også lidt for bakterier og sådan noget der. Så ja, det var simpelthen det, der er status på toilettet, og nu vil jeg lige tage mit træningstøj og mine håndklæder og putte det ned i den her pose, som jeg lige nu kalder for maskekurv. Klokken er nu blevet lidt i 16, og jeg har klaret mange ting i dag. Blandt andet vasket tøj, og vores vaskeri er spitzenklasse, så jeg er meget glad. Men nu skal vi lige snakke lydbøger, for i min seneste vlog, tror jeg, der lovede jeg at komme med en opfølgning på Morten Albæks bog, der hedder Et liv, en tid, et menneske. Jeg synes, den er anbefalesværdig. Jeg kan jo skide godt lide Morten Albæk. Han er en flot mand, i øvrigt. Og så har han bare et sindssygt ordforråd, og jeg synes bare, han er så spændende at lytte til. Eller sådan, jeg bliver meget sådan... når han fortæller. Men nu tænker jeg, at vi skal prøve noget helt andet, fordi nu har vi været meget i den boldgade, men BookBeat har jo en masse kategorier, man kan gå ind under. Og jeg elsker true crime, og det er der masser af. Og nu har jeg fundet en bog, jeg aldrig nogensinde har hørt om før. Jeg har ikke engang hørt om den her case før, og jeg lytter altså virkelig til mange true crime podcast, så det undrer mig faktisk lidt. Men den hedder I Survived, He Tried to Kill Me, og ser sådan her ud inde på BookBeats app. Bogen handler om det her britiske par, hvor at konen får en gave af sin mand, som er et faldskærmsudspring, og hun laver det her faldskærmsudspring, og den her faldskærm, den virker bare ikke. Så hun falder meget, meget langt ned og kommer meget, meget slemt til skade, og på fuldstændig mirakuløst vis overlever hun, og så viser det sig efterfølgende, at der er nogen, der har pillet ved hendes faldskærm. Og nu ved jeg ikke mere, fordi det er bare det, der står, men jeg synes, det lyder vildt spændende. Så nu er jeg smut, og så vil jeg høre den her bog, og så kommer der selvfølgelig en opfølgning til jer, næste gang vi snakker BookBeat. Og hvis du har lyst til at teste BookBeat, så kan du også få 30 dage helt gratis med min rabatkode. Der er et link i beskrivelsen, hvor du kan gå ind og tilmelde dig og bruge den her kode, så det hele er gratis i 30 dage. Og I må endelig blive ved med at sende anbefalinger min vej på Instagram, som mange af jer har gjort. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Og jeg skal nok gå ind og lytte til jeres anbefalinger, når jeg lige har hørt den her færdig, fordi nu kan jeg slet ikke koncentrere mig om andet end at finde ud af, hvad pokker der er sket i den historie. Men jeg vil egentlig bare slutte vloggen af nu. Jeg skal nå ting og sager, og så skal jeg lige være mig selv, og jeg skal lige sove også, og sådan nogle ting. Men der kommer selvfølgelig mange flere flyttevlogs. Jeg har faktisk lige bestilt min sengeramme med sådan nogle skuffer, som jeg tænker er rigtig smart i en etværelse, men alt det, det kan I se i min næste flyttevlog. Og så håber jeg selvfølgelig bare, at du har det mega, mega godt som altid, at du får en god dag, og at vi ses i min næste video. Vi ses! Hej!